handler om en dreng. Drengen hedder Søren, han er manden i skabet. Han er manden bag døren. Søren han er fed, han er det man kalder choppy. Men det er også klart, for computer er hans hobby. Søren ved godt hvad de andre mener. Der er intet at gøre, for det ligger i hans gener. Søren, du er for fed. Søren, du er for fed. Søren, du er for fed. Søren, tag dig sammen nu, tag dig sammen nu. Ja, knægtens vægt ligger jo på den forkerte side af de 100 kilo, og han blev mobbet stort set hver dag. Nå, men jeg står bare og ævler. Hvad fanden? Tilbage til historien. Over i skolen, når idræt er faget, er det altid Søren, der står tilbage i badet. Senere han hiver sin frokostmad frem, så råber de i klassen, fuck den er klam. Back to reality, det er ikke fryd og gammen, så vores råd til dig er, Søren tag dig sammen. Søren, du er for fed. Søren, du er for fed. Søren, du er for fed. Søren, tag dig sammen nu, tag dig sammen nu. Søren, du er for fed. Søren, du er for fed. Søren, du er for fed. Søren, tag dig sammen nu, tag dig sammen nu. Tag dig nu sammen for helvede.